Det vi er i gang med her, det er, at Bertha skal selv finde løsningen nu her. Det vil sige, at jeg fortæller hende ikke, hvad hun skal gøre, hvad hun ikke skal gøre. Nu kan jeg se, nu sætter mig egentlig bare her. Sådan, hernede. Og sætter mig her. Og så kommer der jo mennesker ind og ud hele tiden. Nogle de har en indkøbsvogn med. Det larmer, det er sådan lidt farligt, ikke? Kommer der bare en mand gående. Og nysgerrig er hun i stedet for. I stedet for det her bange. Og grunden til, at jeg ikke siger noget, grunden til, at jeg ikke korrigerer, grunden til, at jeg ikke hjælper hende, det er, at hun nu bliver trænet så meget, at det er, at hun selv skal finde de her løsninger. Så ser jeg blive nysgerrig i stedet for omkring tingene, ikke? Og det er jo det, der er med til at give hende brystkasse. Det er det, der er vigtigt. Nå, jamen, det var bare med at være helt blok på caféet. Det er lidt mærkeligt at tænke på, at hun har været bange for mennesker. Og så render hun bare hen til dig, og det er dejligt. Thank you.